Så velkommen til dagens video fra Minecraft. Noget PvP herinde på scenen af PvP, så jeg under allerede ham. Så jeg kan ikke skyde Justin, ikke andet end Arms. Og vi er sammen med den en til Mikkel, som... Svend her. Jeg skal lige tage det nu. Det er ham, I kan se dernede i chatten. Jeg skal have det på nabo, jeg har et. Ja, jeg kan også lige nu, han er et. Jeg har et. Og ja, det her det er som vores campersted, hvor vi bare står heroppe. Ja, altså til næste video må jeg gerne lige skrive, om I synes det er kedeligt, vi bare står derovre. Ikke det Just, han har fået en kage? Nej, det er fordi vi er på team sammen. Ja, men lige Hvad for et team? What? Så det der, han sagde, han ikke det alle spil. What? Kirkegård? Nej, Kirkegård. Men Ellen sagde bare, at han var rigtig god til det. Jamen, det kan jeg ikke sige. Skal vi gå over og nakke ham? Der kommer en tiger efter! Og jeg røg ned. Mikkel, kom ind! Jeg havde det, ja. Wow, jeg havde slet ikke set ham, jeg troede det var dig, Mikkel. Se, Alexander Gaming. Ja, jeg døde lige. Så har jeg rigget så mange gange. Så ligger jeg lige til. Og der kommer selvfølgelig ikke beskrivelse til eller bare navn. Servername. Ja, IP. Det var det, jeg sagde. Ja, over. Se så derinde. Der er lige været drop, og... Come at me, bro. Come at me. Ja, det er så mange. Come at me, bro. Come at me. Come at me. Slap af med hacks. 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 Jeg døde. Det var mega godt drop. Jeg fik en masse gode ting. Ja, jeg fik lige 11 på. Jeg har 10k. Ja, jeg fik 10 på, så... Det gør ingenting. Jeg har faktisk den, der fik mindst. Jeg var den, der fik flest. Ja, jeg blev lige nødt til at gå ud hurtigt. Jeg vil lige på nettet og kigge på hurtigt. Mikkel, hvor er du henne? Vel. Ja, jeg kommer. Ej, skal du huske noget af? Jeg følger efter ham der dusmand, Mikkel. Jeg sidder og laver noget epic fight her. Jeg er nede i den der tunnel. Hvor der var en med diamant! Jeg bunder ham her. Jeg mødte bare en med diamant, så kunne jeg godt mærke, at jeg var død. Og så døde sgu. Så åbner vi lige dem alle her, mand. Nå, jeg mistede de med. Jeg er lige... Mikkel, det er fordi, at det er en fucking PvP-server, man ikke. Det er godt. Så jeg prøver lidt chatten, vi skal lige ned og have et godt nabo. Så kan I et mikro mig skrev Malte til dem. Vi kan time det med, ikke hvilken, men vi kan. Og jeg lukker altså lige mit Minecraft. Det er mega irriterende. Kom med mig, bro. Jeg døde. Jeg skal nok vise noget fight her. Wow, jeg blev åbnet af ham der. Jeg plejer det at åbne ham. Det er fordi, du er så dårligt. Okay. Wow, ham er garanteret lort liv. Ham er bare bogsspænd. Eller ham der Danmark 2000. Han lavede engang en video. Så han bare kom lidt ind i recording. Så er han mange billeder. Skal jeg klare på. Hvor mange du har ham der også? Nej, jeg faldt ned og døde. Så kommer der bare sådan en deer guy ind og bare ødelægger det hele. Nej, lav. Han hedder Lav, men... Han hedder et lav. Jeg er død, jeg er død. Jeg er død til min fucking okay. Ja, jeg kommer ikke nu. Det der Diamond Guy. Helt irriterende. Jeff, eller du øje med tid.
Ja, altså. Er der bus? Jeg overvejer virkelig, om jeg skal prøve at købe, så jeg kan få fuld de armor. Skal jeg nok? Jeg kæmper mod ham. Okay, jeg er død. Jeg har knaldmaral, så jeg går ud. Jeg går lige op. Wow, 200 maral. Ja, det er det værd. 855 kroner. Skrev jeg. Overvejede jeg kan skrive 73. Hun er gået efter mig godt. Mikkel, er du derovre? Ja. Der var en med fuld diarmor, han kom bare hver gang. Wow. Nice, kom der bunge med mig, fuck, han irriterer mig. Seriøst, han irriterer mig helt vildt, ham der kolde frost. Kolde? Ja, han er kolde frost. Ja, han er irriterende. Og nu har han set. Mikkel, han er død. Mikkel, du skal bare lade være med at gå efter de her guys. De fucking nakker der på et eller andet tidspunkt. Køber du rank, eller hvad gør du? Mig? Ja, selv du måske. Jeg sagde, jeg har haft. Det er også sgu. Ja. Og det er dig. Ja. Wow, det er det ikke. Det irriterer mig ikke, at jeg skulle melde noget længere. Jeg ramte. Mikkel, er du med? Der kommer en deer guy clean ham op. What a hit. Wow, jeg skulle bare ham der raks væk lige nu. Jeg vil gerne have kødet for ham der brænder. Mener du dig, Mikkel? Havde du nogen ting på dig? Wow, ham der raksen går efter mig nu. Jeg har købt en poison. Hvis der er nogen, der kan få mig det færdigt. Mikkel, hvor fanden lægger du den ikke i din e-chest? Fordi hvis de vil have kamp, så lav på kamp. Wow. Det lød virkelig dumt, det der. Jeg kan ikke huske, hvad for en. Så bliver det joiner. Og efter mig kolde frost. What a hit. Jeg prøver på vindmøllen juice. Jamen, jeg går ned for at fight nogen. Der er en diamond guy. Ja, det ved jeg godt, jeg så ham. Jeg gav ham poison. Jeg døde. Men jeg har givet ham poison, så han kommer ned på et halvt liv. Ja. Det er deroppe. Nej, det gør han, hvis han ikke har armor. Han mister et liv. Wow, ham er han er nu. Alexander Gaming, han mister liv, fordi jeg kaster en poison på ham. Og han står derovre. Wow, vi alle sammen går ind i det der hus, hvor der er lige under vindmøllen. Jeg fucking døde. Hvad, Mikkel? Ja, det ved jeg godt. Jeg går lige ud i den sidste kamp og stopper her, hvis jeg kan nå det. En Jesus! Ja, jeg kender en hacket i Minecraft, der hedder Jesus. Vi ses. Ja, vi ses. Ja. Så jeg ligger nok her med min gode PvP-skills. Far, skal jeg se, hvor hurtigt det tager at upload? Det her, det er min episode. Jeg håber, jeg kan lide den her episode, og ja, vi ses i næste. Sig bye! Bye!